skal undgås. Men det skal ikke afholde mig fra at gå mine ture hver dag. Og velkommen til dig, Imad Malik. Du er talsmand for initiativet Muslimer for Fred. Hvor var du henne, da du hørte det her? Jamen, jeg var faktisk på vej med S-toget, F-linjen, som netop passerer forbi Nørrebro station, og på vej mod Ryparken, som ligger i stenkast fra Østerbro, og fik en sms fra en ven, der fortalte mig, at eller den sagde kort, med terror på Østerbro. Jeg kunne ikke rigtig tro, hvad jeg læste, så jeg ringede ham op med det samme og fik bekræftet, at han så fuldt med i nyhederne, og der var nogen, der var blevet skudt og så videre. Og da det gik op for mig efterhånden stille og roligt, at det var faktisk et terrorangreb, der skete. Først så fandt jeg ud af, at der heldigvis, så at sige, kun var folk, der var såret. Det viser sig senere, at det var ikke tilfældet. Og så lettede jeg lidt op og tænkte, vi slap billigere, end det kunne have været. Men så viste det sig, at der var dræbte. Ja, og det er jo... Ja. Vi taler videre om et kort øjeblik, men først der skal vi lige ud og høre, hvad politikerne på Københavns Rådhus de siger om terroranslaget mod København. Et mennesketomt rådhus dagen derpå. Københavns Kommunes borgmestre blev som mange andre københavnere revet ud af feriestemningen i går. Jeg var på vinterferie sammen med min hustru på Tenerife, og da vi forlod frokosten med nogle venner nede på stranden, så kom der en sms ind om, at der havde været skyderiet ude ved Krudthuset på Østerbro. Jeg var hjemme og fulgte det hele på tv i løbet af nat. Var jo nok ligesom alle andre københavnere rystet og forfærdet over begivenhederne. Jeg lå tilfældigvis inden, at jeg skulle sove, og var bare lige på Facebook, og pludselig dukkede der det her op. Skyderierne ved synagogen i Indre By og Krudttønden på Østerbro er der også langt fra den virkelighed, som de folkevalgte politikere kender til. At våbnet er det svar, man giver med folk, der taler sammen, det synes jeg, altså, det er uden for min forståelsesramme. Det her er jo fuldstændig vanvittigt, og det overstiger min værste fantasi og frygt om, hvad et terrorangreb i København kan udrette sig til. Vi vil alle sammen gerne have et København, der er demokratisk, der er mangfoldigt, og hvor vi ikke skal udsættes for de her uhyrlige begivenheder, som København er blevet udsat for i løbet af det sidste døgn. De borgmestre, vi har talt med, er alle sammen enige om, at der har været en øget trussel mod København de seneste år, og at det netop var et spørgsmål om tid, før København ville blive ramt. Københavns kulturborgmester er i disse dage i USA, men skriver til os: denne forfærdelige forbrydelse viser, at vi i Danmark er sårbare og må stå vagt om vores frihedsrettigheder. De fanatiske personer eller grupper, som står bag dette angreb, må ikke få lov til at slå revner i vores demokratiske samfund. Politiet har ifølge borgmestrene været yderst professionelle, og det er da også deres fortjeneste, at gerningsmanden blev stoppet så hurtigt, som det var tilfældet. Nu skal København sunde sig og komme videre. København skal først og fremmest komme videre ved at stå sammen, ved at vise, at vi vil ikke finde os i, at en eller flere er ude på at knække vores ytringsfrihed. Jeg kan mærke på den stemning, der er i byen, på den stemning, der er på de sociale medier, på de sms'er og mails, jeg får, at folk de er vrede, men at de bruger vreden konstruktivt til at stå sammen og blive stærkere sammen. Jeg er sikker på, at vi med det dygtige politiarbejde og det dygtige efterretningsvæsen, vi har i Danmark, så kan vi godt vende tilbage til tiden før den 14. 15. februar 2015. Alle partier på Københavns Rådhus deltager i morgen aften i en mindehøjtidelighed ved Krudttønden på Østerbro. Matt, nu har vi så hørt alle politikernes reaktioner. Hvad er din kommentar til det her? Jamen altså, vi står som Muslimer for Fred, vi står fuldstændig sammen med vores land, vores Danmark og vores medborgere, og deler vores medborgers sorg og udtrykker vores dybeste sympati medfølelse for først og fremmest de omkomne og deres pårørende, og så selvfølgelig dem, som er blevet såret. Vores politibetjente, som også har betalt en høj pris for at beskytte os andre. Og det er fuldstændig rigtigt, at som vi også har skrevet på vores Facebook-side og Muslimer for Fred, at vi står stærkere sammen, og det er det, der er vigtigt nu. Vi ved jo ikke, om det her det er en gal mands værk, eller om han havde forbindelse til en større organisation. Kan du frygte, at det her det kan være med til at puste til debatten om de radikaliserede muslimer i Danmark? Altså, naturligvis vil det have nogle konsekvenser, men igen, hvis vi fokuserer på at være konstruktive og stå sammen, uanset vores religiøse overbevisning, så går det den rigtige vej. Og jeg kan også tilføje, og det er også meget vigtigt netop at blive ved med dialogarrangementer. Vi har ude måske i Hvidovre, som er Danmarks ældste måske, har en lang tradition for netop at arrangere sådan nogle, gøre brug af ytringsfriheden, arrangere nogle dialogmøder
også med folk, som vi ikke nødvendigvis stiller holdning med, så det er virkelig vigtigt, det der bliver sagt også i indslaget. Hvad kan det her få betydning for, hvad skal man sige, de mange moderate muslimer, som er i Danmark? Ja, altså vi har jo næsten lige haft Paris desværre også, og det her, det hvad skal man sige, vil selvfølgelig også have en indflydelse på den diskurs, der bliver brugt, men igen, jeg synes, det er vigtigt, at man skal stå sammen, og at vi skal fortsætte den her fokus på den her antiradikalisering, og der har de moderate muslimer og muslimer generelt selvfølgelig i Danmark et medansvar, ligesom de forskellige myndigheder har deres. Hvordan har I et medansvar? Hvad kan I gøre? Jamen, vi kan selvfølgelig starte med, ligesom vi går ud måske, vi sørger for, at folk, blandt andet gennem vores fredagsprædikener og ved andre arrangementer, sørger for at gøre det klart, hvad islam står for. Altså det er meget klart, Profeten Muhammed, islams grundlægger, han sagde, at muslim er den for hvis hænder og tunge andre ved sig sikre. Og det er den islam, vi skal ligesom få folk til at forstå, de her få mennesker, som desværre kan gøre stor skade engang imellem. I Martin Malik, vi når desværre ikke mere, men tak fordi du kom. Selv tak.